Det er min vlog nummer 4. Jeg får solen lige i nøden, så jeg vender mig om. Jeg tænkte os at skyde i basketballkurve med en fodbold. Hvordan er det, Thijs? Hvordan er det, vi gør det her? Hvordan er det? Nu skyder vi i basketballkurven. Hvad? Med at loop den? Ja. Og det er dig, der skal gøre det? Ja. Okay. Okay, vi skiftes. Vi prøver, jeg tager 3, og så tager du 3 forsøg. Skal vi sige det? Ja. Er du klar? Awesome Shadow. Go! Yes. Øj, mand. Det er vores usle forsøg på at lave en viral video, ikke også? Det er vores forsøg på at lave en viral video. Hvis vi rammer i kurven, så bare gør det 5 gange på flere forskellige awesome måder, så laver vi en video. Ud af det. En viral video altså. Eller vi er ikke sikre på, at den bliver viral, men det burde den. Især hvis den slår et eller andet en flikflak eller et eller andet samtidig. Det var det andet forsøg. Ja, og du kan bare holde kameraet, Thijs, og så filme. Du behøver ikke at gøre andet, når det er din smør. Bare. Ja. Jeg kan ikke engang selv gøre det bedre alligevel, så værsgo, du holder bare uden at trykke på noget. Så værsgo. Og bare følg bolden og sådan noget. Fucking shit. Vil du have, man skal bruge plads? Nej. Man skal lukke. Ja, man skal lukke. Det er så ikke for langt. Stille. Fuck, der kom den. Det går nok også langt nok. Men det var godt nok, jeg skrev den. Ud og hente den. Ah, han faldt. Der er godt. Det var stunt. Så siger vi det. Hvad? Du vil forklare de falske hudopskrabninger på mine hænder. Nej, der var ikke nogen. Mit bedste forsøg til det. Det var det ikke. Hvor er Benjamin? Åh nej, nu er Benjamin her. Derhjemme? Ja. Godt nok. Jeg afslutter min vlog nu. Vlog nummer 5 forresten. Ja, I kan følge mig på Selle Vlogger, Selle Gamer og Selle Comedy. Selle Vlogger, det er forresten den her kanal, hvis I ikke skulle have lagt mærke til det for nu. Men det er vlog nummer 3 i dag. Jeg har lavet 3, 4 og 5 vlog i dag. Altså, i dag. I 2 days vlog. Der kommer vlog søndag og resten af dagen uge måske. Men i hvert fald søndag, der lover jeg, at der kommer en vlog. Ja, medmindre der sker den fuldstændig tragisk, som jeg ikke har nogen kontrol over. Godt nok. Vi ses. Hej hej.